Vi skal prøve at lave en matematisk model over en vandstråle, som strømmer ud af en dunk og ned i et kar. Og vi har taget et billede af det og sat ind her i GeoGebra. For at kunne se akserne igennem, kan vi lige højreklikke på billedet og finde egenskaberne og skrue lidt ned for farven, således at det ikke er så mørkt, og så vi kan se akserne igennem. Vandet strømmer ud ca. 90 cm højde og lander ca. en halv meter fra bordet, og det vil sige, at der er altså et stykke tilpasningsarbejde i at få billedet til at passe ind. Men når det er gjort, så skal man have lagt sine støttepunkter ind på vandstrålen her. Vi giver den lige et par stykker hernede af. Således. Og så bruger vi værktøjet, der hedder Fit Poly, altså tilpas polynomium til de punkter, vi nu har sat ind. Det E, F, G, og da det er et andengrads polynomium, skal vi lige skrive total også. Nu giver maskinen os en kurve, som passer nogenlunde dernede af. Vi kan lægge den ud på skrivebordet her, så vi kan se, hvad den hedder. Hvis der er nogle punkter, man har fået sat helt skævt, så kan man ændre lidt på dem her undervejs, og så vil den tilpasse polynomiet cirka 90 cm over jorden, cirka toppunkt inde på y-aksen, så det passer altså meget fint.